vigtigt end at se vores kerntøj. Ja. Går du med... Ja, hvad siger du? Ja, selvfølgelig. Ja, det er Christian. Goddag. Med i teamet. Ja, hej Christian. Hej. Hvad synes du om Monas tale? Jeg synes, talen var fantastisk. Ja. Og hun er fantastisk. Ja. Og rigtig mange folk her i Danmark, inklusive, jamen det er jo hele Vesten. Vi kan lære af hendes budskab. Specielt kvinder her i Vesten og i Danmark. Mange gange så tror jeg, at vi desværre har tendens til at tage ting for givet her. Og det hun kommer fra, det er et tydeligt tegn på, at det er ikke en selvfølge. Der er nogle ting, som vi bliver nødt til at stå op for. Specielt for vores næste generation af danskere. Og de her folk, der kommer til efter os. Hvis ikke vi gør det, jamen så bliver det et anderledes samfund, vi vil opleve i fremtiden. Og det er ikke noget, der er baseret på fuld demokrati og ytringsfrihed. Det vil sige, der kommer simpelthen lemper på mund og hånd. Og det synes jeg ikke, vi kan være bekendt over for den næste generation. Vi bliver simpelthen nødt til at stå fast. Og jeg håber, at Monas tale har været med til at indse for folk, at give folk noget mod og noget inspiration til ligesom at sige, at vi lever her en gang. Og vi bliver nødt til at gøre op med os selv, hvad er det egentlig, vi står for. Så det var det, jeg gerne vil sige. Ja, tak for det, Christian. Selv tak. Det er altid fornøjelse. I lige måde. Ja.